mørket greb det ikke. Der kom et menneske, udsendt af Gud. Hans navn var Johannes. Han kom for at aflægge vidnesbyrd. Han skulle vidne om lyset, for at alle skulle komme til tro ved ham. Selv var han ikke lyset, men han skulle vidne om lyset. Lyset, det sande lys, som oplyser hvert menneske, var ved at komme til verden. Han var i verden, og verden var blevet til ved ham, og verden kendte ham ikke. Han kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham. Men alle dem, som tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn. Dem, der tror på hans navn, de er ikke født af blod, ikke af køds vilje, ikke af mands vilje, men af Gud. Og ordet blev kød og tog bolig blandt os, og vi så hans herlighed, en herlighed, som den enbårne har den fra faderen, fuld af nåde og sandhed. Johannes vidner om ham og råber, det var om ham, jeg sagde, han som kommer efter mig, har været forud for mig, for han var til før mig. Af hans fylde har vi alle modtaget, og det er nåde over nåde, for loven blev givet ved Moses, nåden og sandheden kom ved Jesus Kristus. Ingen har nogensinde set Gud, den enbårne, som selv er Gud, og som er i faderens favn, han er blevet hans tolk. Tak, Beate. Jeg sad og fik lyst til, at hun bare fortsatte. Og jeg bare blev siddende derovre. Det var smukt. Vores verden i dag, den er fyldt med lys. Den der larmende, blændende, iscenesættende slags. Samtidig så mangler vores verden så meget lys. Spejder og længes efter lys. Vi læser i begyndelsen, at jorden den var tom og den var øde, men at Gud han siger, lad der blive lys, og det skete. Gud han ser, at lyset det er godt, og så går han videre til at skabe resten af verdenen, som vi kender den, skaber mennesket i sit eget billede, og til sidst stiller han sig tilbage og sådan lidt observerer det, betragter det og konkluderer, det er godt. Kun godt. I dag vil vi sige perfekt. Det mangler intet. Vi kender historiens videre forløb. Mennesket spiser frugten. Fordi hvad nu, hvis Gud ikke kun er god? Hvad hvis Gud han holder noget godt fra mennesket? Konsekvenserne af den her mistillid og af det her spørgsmål, det her hovmod, som det i virkeligheden er, er jo fatale. Man kan sige, det er lidt som, at mørket det igen falder over den ellers gode skabelse. Verden den er ikke længere øde, men den er igen mørk. Og det er vores verden i dag. Verdens lys er ikke rigtigt lys. Der er masser af lys, og så alligevel så er der så lidt reelt lys. Der er en sang, der hedder The Light, der indkapsler det ret fint, synes jeg. Den lyder sådan her. For the record, I can fly around the world absorbing lights. Something's missing deep inside the light. Det moderne menneske kan alt. En anden sang lyder, I believe I can fly. Jeg tror på, at jeg kan flyve. Rører ved selve solen. Men som sangen siger det her, så kan det moderne menneske næsten flyve rundt om jorden og bade sig i alt det lys, som verden har tilbyde, og så alligevel føle en tom følelse indeni, at der er noget, der mangler. Nemlig selve lyset. Det fantastiske er, at det blev jul. Julen er på mange måder et stort men.
Men da tidens fylde kom, sendte Gud sin søn, født af en kvinde, født under loven, skriver Paulus til Galaterne. For således elskede Gud verden, i det måske mest kendte skriftsted i det nye testamente. Julen under julen. Under også julens begivenheder med hyrder og engle og søde dyr, handler om lys. Handler om det sande lys, som Berit læste. Lyset, som oplyser et hvert menneske. Et lys som tusinde sole, der ikke generer øjnene. Lyset, som ikke kan slukke håbet, som er evigt, er kommet til verden. Til fortabte mennesker, til alle tider, til det længselsfulde moderne menneske i dag. Lyset ændrer belysningen, og vi kan se alt i et andet skær. Derfor siger Jesus som noget af det første ifølge Markus, tiden er inde, Guds rige er kommet nær. Omvend jer og tro på evangeliet. Lyset er her, det er allerede kommet. Midt i mørket, og en dag vil der kun være lys. Lige nu lever vi med begge dele. Og det er det, vi skal stille skarpt på her sammen i den her tid, her til formiddag. Vi skal prøve at komme lidt længere end bare betragte lyset på afstand. Vi skal se, om vi kan optage lyset, om vi kan tage det til os, om vi kan lade det skinne i vores indre. Skal vi ikke bede sammen? Jesus, tak. Du, det sande lys. Vi har brug for dig. Vores verden har brug for dig. Lad os tage imod det lys, du er i den her tid. Lad os under kirsebærsovs og flødeskum komme ind til kernen, hvor du er, hvor lyset er. Velsign vores familier og vores jule. Må du ligesom blive synlig for os i Jesu navn. Amen. Det her billede her med lys, det er enormt smukt, synes jeg. Men det har også sine mangler. Lys, det kan godt komme til at virke en anelse uhåndgribeligt. Jeg er ikke god til det naturvidenskabelige, men jeg tror da ikke, man kan se lys. Du kan se lyskilden, men selve lyset er jo det, du ser med. Så lys er faktisk noget sådan lidt uhåndgribeligt. Lys kan også godt blive noget, vi associerer med levende lys, som er lidt skrøbeligt, som er lidt fint, måske næsten lidt sart. Lys kan også godt være en anelse skrøbeligt, kan vi komme til at tænke. Fint og skrøbeligt. Sagt på en anden måde, hvis julen mister sin kraft, hvis den ikke får nogen reel virkning ind i vores liv, så er det jo bare ligesom et abstrakt, smukt glansbillede. Det kan ikke rumme og bære alt det grimme og praktiske og rå og almindelige, som livet i den grad også er. Hvis ikke, så er det jo bare julestemning og hygge, og vi låner og leger håb og et sødt krybbespil med en sød fortælling. Vi må tage julens budskab til os. Eller som Jesus siger, så må vi omvende os og tro på det. Tro, som I har tillid til det. At det er sandt, og det har en virkning og en betydning ind i vores liv. Vi må lade lyset give os et nyt perspektiv, så vi faktisk ser alt andet i lyset af det. Derfor så kalder julen lidt på noget refleksion og noget fordybelse, så vi bare kan gribe en lille flig af den her helt utrolige, banebrydende, fantastiske sandhed, som det handler om. At Gud, han bliver menneske. Inkarnationen er jo netop det her helt vildt store og fantastiske uden for tid og sted, som bliver så konkret som overhovedet muligt, bliver et menneske, der hedder Jesus fra Nazareth. Vi må prøve at se, om vi kan tage implikationerne og applikationerne med os, fordi det ændrer jo som sagt alt. Og for tidens skyld, så har jeg valgt tre ting, det grundlæggende ændrer, som vi kan prøve at reflektere lidt over sammen. Det bliver totalt anderledes, og det bliver totalt meget bedre. Det bringer både håb og glæde og fred. Og den første ting, det er Gud selv. Gud og for det andet mennesket kommer til at se helt anderledes ud. Og som det tredje, livet selv. Så hvis vi starter med det første Gud. Gud, han ekspanderes. Gud ekspanderes. Umiddelbart så handler julen jo om, at Gud, han bliver så meget mindre. Han bliver meget, meget lille, faktisk et menneske, et barn. På den anden side så handler julen om, at Gud bliver så meget større.
Min svigerfar, han hedder Bendole, og da han var ung, så kom han til tro der i hans start 20'er. Og det gør han ved, at han hører evangeliet. Han mærker Helligånden, og han bliver overbevist om, wow, Gud han findes. Og han vender hele hans liv og verden på hovedet og går all in på sin tro og bliver sådan en meget overgivet og dedikeret kristen. Og det gælder bibellæsning, det gælder bøn, det gælder moralsk, hvordan vi forholder os til verden. Og Bendole, han er all in. På mange måder lidt en perfekt kristen, kan man sige. Der er ikke noget bøvl med at få åbnet den bibel der. Men indvendigt, så har Bendole lidt den her følelse af, at det aldrig er helt godt nok. At Gud aldrig er helt tilfreds med ham. Jeg tror, at Bendole, han mere end at virke glad og tilfreds, måske virkede en anelse hård og streng. Fordi Gud var jo en anelse hård og streng. Heldigvis er Bendole ikke sådan her i dag. Men det var som om, at Guds kærlighed havde en begrænsning. Hertil og ikke længere, så måtte Bendole tage over og ligesom gøre en indsats for at gøre sig fortjent. Han måtte arbejde for at være værdig at blive elsket. Julen bringer dyb glæde, fordi lyset kommer til verden. Jesus han kommer til dig og til mig. Det betyder, at Gud er blevet større. Det er hans barmhjertighed, det er hans kærlighed, det er hans nåde, som bliver større. Men har Gud ikke altid været nådig, kan du måske tænke. Jo, det har han. For før julen og før inkarnationen, så tænkte jøderne jo, at skabelsen er et udtryk for en god og kærlig Gud. Loven er et udtryk for en god og kærlig Gud. At Gud vælger, at folk, der ikke er noget særligt, at tage dem til sig og holder en pagt med dem, er et udtryk for en nådig og kærlig Gud. Men i julen så bliver Guds nåde endnu større. Selvfølgelig er han altid den samme, men den bliver mere synlig for os, kan man sige. Vi får et større indblik i den. Nu er Guds kærlighed grænseløs. Guds kærlighed, hans nåde, hans barmhjertighed er grænseløs. Overgår alle de forventninger, der er til en Gud. Og Jesus han viser det jo i hans liv, i hans tjeneste, at han faktisk bryder med alle de forventninger, der er til, hvordan Gud ville være. Udover det, at han i det hele taget er blevet menneske. For eksempel bare julens begivenheder vidner om, at Gud går længere, end man troede. Nogle af dem, der er dømt ude i jødernes forståelse, spiller vigtige og centrale roller i juleevangeliet. Tag hyrderne, som er lavest i samfundet. Tag de her hedninge, som endda dyrker det okulte, astrologi og dyrker, hvad der virker til at være magi. De er lige pludselig de første, der tager imod Gud selv. Det er en Gud, der overskrider nogle grænser og viser sig at være mere, end vi troede. Han går meget længere, end vi troede. Han viser sig virkelig som en Gud, der er villig til at få jord under neglene, for hænderne godt ned i bolledejen, næsten at få hovedet ned i kummen. Paulus han siger det sådan her. Og I kender vor Herre, Jesu Kristi nåde, at han for jeres skyld blev fattig, skønt han var rig, for I kunne blive rige ved hans fattigdom. Der er en fortælling om dronning Victoria, som var dronning af Storbritannien i slutningen af det 19. århundrede. Hun havde et slot, som lå i et meget ydmygt distrikt, og nogle gange gik hun ture der med sin hoftjener, som hed John Brown. Og en dag så er der en fårdreng, som går med sin får der, og ser, at der kommer en på vejen og står i vejen, og han råber, "Get out of the way, you stupid old woman." Her var en grimme gamle kone, og hun smiler bare til den her dreng her. Hendes hoftjener John Brown går hen til drengen her og siger, "Det der, det var dronningen." Og hyrden her, han siger, "Oh, well, she should dress like a queen." Hun skulle se ud som en dronning. Hvad er mere usandsynligt, end at Gud selv skulle blive menneske? Det er ikke til at forudse eller finde på. Jesus han kommer ikke til verden som et eller andet kompromis, fordi der ikke var noget andet, der virkede. Efter Gud har sendt alle sine profeter, som de har slået ihjel, så tænker han, ah, okay, nu må jeg sende min søn. Det går nok lidt mere, end jeg er villig til, men sådan bliver det. Lidt som en handel, hvor vi betaler mere, end vi egentlig havde tænkt os, for at få handlen lukket til sidst. Nej, det er faktisk ikke sådan, det er. Hvis vi læser Efeserbrevet 1:3 på hverdagsdansk, står der, allerede i tidernes morgen besluttede Gud, på grund af sin kærlighed og efter sin fuldkommende plan, at han gennem Jesus Kristus ville gøre os til sine børn. Sådan er Gud. God is a fountain of sending love, siger Michelon
David Bosch. Gud er et springvand af sendende kærlighed. Gud, han bevæger sig altid ud over sig selv til skabningen. Som i den der lidt i nogen sammenhæng kontroversielle lovsang, hvor vi synger Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Den overvældende, aldrig endende, reckless, kan betyde skødesløse kærlighed fra Gud. Guds kærlighed er ikke skødesløs, men den er i den grad hensynsløs, som reckless også kan betyde. Det her er ikke en selvbevarende kærlighed eller en selvbevarende Gud, men en selvudslettende Gud, der går så langt. Franciskanerne efter Frans af Assisis, de vil gå så langt som at sige, inkarnationen er faktisk ikke et svar på vores synd. Det er faktisk et svar på Guds kærlighed. Hvis vi ikke havde syndet, havde Gud stadig kommet og blevet menneske. Fordi så meget ønsker han at være sammen med os. Så meget ønsker han at åbenbare sig for os. Derved er Guds kærlighed blevet åbenbaret iblandt jer, står der i Hebræerbrevet. At Gud har sendt sin enbårne søn til verden for, at vi skal leve med ham. Religion kaldes af den menneskets søgen efter Gud. Her er det omvendt. Det er os, der er de søgte, og Gud, han er den, der søger. Det er utroligt nyt. Og det skal tages personligt. Det skal ikke bare funderes over. Som Michael Jordan, hvis I har set hans nye dokumentar, der tager alle mulige fornærmelser meget, meget personligt og bruger det som en drivkraft til at performe alt det, som han gør. På samme måde skal vi tage det her personligt. Julen er et symbol på skaberens grænseløse kærlighed til sin skabning. Det er et helt andet niveau af Guds kærlighed, vi får lov til at se. Vi ser endda et nyt niveau, når Jesus han sender ånden, hvor det bogstaveligt talt er grænseløst, hvor vi alle sammen går med Guds ånd i vores indre, når vi kommer til tro. Guds nåde er den samme, men julen ser vi, hvor meget større den var, end vi var klar over. Vi har det med at gøre den mindre. Vi har det med at gøre Gud mindre. Og det gør vi hver gang, vi forsøger at gøre ham tilfreds, ligesom min svigerfar. At gøre noget, for han skal elske os mere. Hver gang vi tager ansvar på vores skuldre, som i virkeligheden er Guds, så gør vi Gud mindre. Når vi bekymrer os og tvivler på, at Gud han ved os det godt, om han holder noget godt fra os, så gør vi Guds kærlighed mindre, end den i virkeligheden er. Hver gang vi ikke kan tilgive andre, eller fordømme eller diskvalificere andre, gør vi Guds kærlighed mindre, end den i virkeligheden er. Så lad mig spørge dig, hvad kunne det betyde for dig, at Guds kærlighed er så meget større, end du forestiller dig? Hvordan står det til med glæden i dit liv? At vi får det her indblik i, hvem Gud han virkelig er, det er jo ligesom det første skridt i, at alt det ændrer sig. For hvis julen gør Guds kærlighed ubegrænset, hvad kan vi så sige om mennesket? Gud ekspanderet, mennesket accepteres. Gud lægger i en krybbe det symbol på, at mennesket er accepteret. Ikke bare du og mig personligt, men det at være menneske er accepteret. Jeg havde for nylig en snak med et ungt menneske, som er havnet i lidt et hul i livet, og er trist, og mangler overskud, og oplever mørke, fordi at hun i længere tid har kørt derudaf, indtil hendes krop begynder at reagere. Hvor hun så må erkende, okay, jeg har været overbelastet i noget tid her. Og det svære ved det er, at hun faktisk lavede nogle ting, hun rigtig godt kunne lide. Nogle sjove ting, nogle gode ting, og det kørte faktisk for hende. Men det var nogle hårde dage, kan man sige. Hun kommer hjem og er træt. Men hvem er ikke det, tænker hun. Hvem er ikke træt med et aktivt liv, et aktivt socialt liv? Men som vi dvæler ved det, så er det som om, der er en stemning eller en stemme, som siger lidt, du bør også. Jeg ved ikke, om I kender den stemme. Du bør. Jeg bør også lige. Og det er jo egentlig den her stemme, som driver den her søde pige til at fortsætte, selvom at det måske er mere, end hvad hun kan klare. Det er den samme følelse, som måske gør det svært at se i øjnene, at hov, jeg er noget ud over, hvad jeg kan holde til. Og i stedet for at køre på, man kan sige, at hendes høje forventninger var for høje til hende. Men de var så også for gode til, at hun kunne gå på kompromis med dem, så hun kørte på. Sådan har vi det også nogle gange, hvis det er, at vi kan se, andre kan noget af det, vi ikke kan. Det vi synes, vi ville, alle de gode ting, vi gerne vil, så er det endnu sværere for os at erkende, at det kan vi faktisk ikke. Det er for meget for os. Julen, den bringer os en dyb, dyb fred, fordi lyset er kommet til verdenen. Jesus, han kommer til dig og mig. Det her med, at
Gud han bliver menneske, det er et ret stort kompliment til mennesket. Det ved jeg ikke, om du har tænkt over. Det er virkelig kvalitetsmærke. Det er en Michelin-stjerne på det at være menneske. Det er en bekræftelse på den godhed, som Gud han så, da han skabte os i sit billede til at starte med, inden det så blev forpurret. Det er lidt en fælde for os at ende i at have et meget lavt menneskesyn. Det er ikke kun i middelalderen eller nogen sted i den tredje verden, hvor man ikke regner menneskelivet for noget som helst. Det kan også ske for os i dag, og måske særligt i tros- og religiøse sammenhæng. Vi har sådan et stort gudsbillede, at vores menneskesyn bliver meget, meget lavt i forhold til. Richard Niebuhr, som er en legendarisk teolog, der har skrevet Christ and Culture for måske 70 år siden, han siger, at det er jo ikke menneskets natur, der er ond. Den er god. Det er ikke noget, som ikke burde være. Det er bare sådan, at vores gode natur er blevet twisted. Misdirected, siger han. Den er blevet fejlplaceret. Mennesket har en længsel efter det gode, og den har vi fået af Gud, men vi længes efter det forkerte gode, det vi tror, der er godt, men som i virkeligheden ikke er godt. Det er derfor, at verdens lys i bedste fald virker svagt eller kunstigt. Det er også derfor, vi kommer til at negligere, hvor meget menneske Jesus han i virkeligheden var. Fordi vi ser på menneskeligheden gennem historien omkring os, og vi ser alt det ondskab, der er. Det ligner, at mennesket er mere ondt end godt. Men der står, at han blev i alt og et som sine brødre. Jesus han blev et helt menneske. Ligesom os. Jeg ved ikke, om du kan lide Enneagrammet, eller Myers-Briggs, eller DISC-test, eller andre af de her personlighedstest. Men Jesus havde en personlighed. Jesus han havde følelser, det ser vi i hele det nye testamente. Han glædes, han begejstres, han græder, han fortvivles. Jesus havde følelser. Jesus han havde en seksualitet. Han syndede aldrig, men han var et helt menneske, derved havde han en seksualitet. Jesus han var fysisk, han havde fysiske behov, han havde brug for at sove, brug for at spise, brug for at hvile sig. Jesus havde sociale behov, mennesket er skabt socialt, det er ikke godt for mennesket at være alene, siger Gud i begyndelsen. Jesus havde brug for venner. Det var ikke et nødvendigt onde for ham. Jesus var et kulturelt menneske. Intet menneske er i vakuum. Han var jøde. Del af det at være jøde var ikke noget, der var særligt godt, men var kulturelt. Var bare, nu dansede de nogle danse og sang nogle sange. Jesus var 100% jøde, fordi han var menneske. Der er dele af det at være menneske, som vi har lyst til at springe over. Tænk på et banalt eksempel som søvn. Ja, det er dejligt at sove, men tænk, hvis vi ikke behøvede det. Jeg tror, jeg var blevet ret god til klaver, som jeg aldrig nogensinde har taget mig tid til at lære. Eller hvis man som introvert ikke havde brug for at trække sig tilbage, alt det, man kunne udrette. Julen må tage vores menneskesyn til et andet niveau. Det er vores første grundvilkår, før vi er syndere, før vi er uperfekte. Vi er faktisk accepteret. Hele menneskeligheden og hele mennesket, også de dele, vi ikke bryder os om, på grund af værdierne i præstationssamfundet som effektivitet og produktivitet, så lider vi af alle mulige følgesygdomme i dag. Det værste er, når det bliver til perfektionisme. Det siges jo, at drømmen om det perfekte er det godes værste fjende. Den gode skabelse, som Gud han skabte. Den værste fjende for det, Gud har skabt, det er faktisk perfektionisme. Måske er det i virkeligheden noget af det, der ligger i faldet. Længsten efter at blive perfekt. Dybt nede, så ligger der en afvisning af den her bekræftelse, som Gud han giver os. En benægtelse af, at mennesket er godt og accepteret af Gud, når vi stræber efter at eliminere de ting, som gør os til mennesker. Det er næsten organismen, der drømmer om at blive til en mekanisme, blive til en maskine og blive fri fra skrøbeligheder, som hører til det at være menneske. Fra fortidens undertrykkelse af seksualitet eller følelser, negligering af det fysiske sundhed, til nutidens overdrevne fokus på at præstere og producere og udrette, hvor vi ligesom ikke lytter til nogle af de begrænsninger, der ligger i at være menneske. Richard Rohr han siger, at i inkarnationen så sker der altid det, at kød bliver åndeliggjort, eller at ånd bliver kødeliggjort. Altså at det himmelske bliver jordisk, eller det jordiske bliver himmelsk. Det er det, der sker i Jesus. Han siger, for God matter really matters. For Gud så betyder det materiske, det fysiske noget, som vi nogle gange ikke regner for noget. Gud han kærer sig om kroppen for eksempel. Vi fornægter, at Jesus han virkelig blev menneske, og at vi er accepteret som mennesker, når vi for eksempel kategorisk afviser vores
egne følelser eller andres følelser. Skam, den her følelse af, at jeg er ikke god nok, ikke på grund af noget, jeg har gjort, men bare min, den jeg er ikke god nok, er faktisk lidt nemesis i forhold til julens budskab. Det er lidt en fornægtelse af, at mennesket er godt siden, at Jesus vil blive menneske. Jesus er så meget mere menneske end os. Det er os, der er for lidt menneske. For eksempel når vi synder. Når vi ignorerer vores krops basale behov, så fornægter vi, at mennesket er accepteret præcis som det er, hvor man bliver nødt til at tage vare på sig selv. Eller når vi ikke tør at bede om hjælp, eller erkender, at vi har brug for andre mennesker, der ligger også en selvfornægtelse af det menneskelige der. Lad mig prøve at spørge dig igen, hvad har du sværest ved at acceptere ved dig selv? Ved det at være menneske? Hvad kunne Jesus have at sige til det? Det tredje og sidste. Gud han ekspanderes, mennesket accepteres, livet det valideres. Det er ikke kun det at være menneske, der får Guds lys og Guds stempelmærke, det er selve livet. Det reelle liv i sin almindelighed med begrænsninger og bjerge og dale bliver valideret af Gud. Jeg taler igen for nylig med et ungt menneske, en ung frisk fyr, som beskriver sin tilgang til livet som romantisk. Og det er meget, meget passende. Han siger endda, at det er en anelse naivt. Den selvbevidsthed har han, hans måde at se livet på. Hvor at hver en dag kan man være med til at forvandle verden. Virkelig smukt. Udfordringen er lidt, at det kan blive sådan en utilfredshed med sig selv, med livet og nogle gange med andre. Udfordringen der er jo, at ja, det går fint, men der er jo altid mere, vi skal nå og mere, vi kan gøre. Han beskriver sådan lidt sådan en rastløshed med en dag, der er blevet spildt, ikke er blevet brugt på noget konstruktivt. Og vi taler ikke her om et ungt menneske, der ligger på den lade side, tværtimod. En, der i den grad gør en masse ting og gør en forskel og har en aktiv liv. Men det er jo klart, fordi når verden den kalder, hvordan kan man så stille sig tilfreds med at spilde en dag? Hvordan gør man sådan, at vi kan bevare den her ungdomsild og idealisme og foragten for mageligheden, som jo er rigtig, den er jo næsten kristen, men samtidig, at der er plads og rum til at være menneske og til livet og til taknemmelighed? Det er lidt udfordringen. Julen den bringer os et skinnende håb, fordi lyset kommer til verden. Jesus han kommer til dig og til mig. Han stedfester livet, som det er. Jesus han bliver et helt normalt barn. Der står i begyndelsen af Lukas, at drengen Jesus er vokset op og blev stærk, blev fyldt med visdom, og Guds nåde var over ham. Jesus udvikler sig fysisk og åndeligt, intellektuelt, hans visdom. Der står, at Jesus gik frem i visdom og vækst og yndest hos Gud og mennesker et andet sted. Jesus han validerer faktisk det almindelige liv. Et andet sted siger det, er det ikke tømmeren Marias søn og bror til Jakob og Josef og Judas og Simon? Bor hans søstre ikke her hos os? Og de blev forarget på ham. De første til at bruge Jesus' almindelige liv og lidt for, hvad skal man sige, dårlig baggrund til at deevaluere ham som Guds søn. For hvordan kan Guds søn hænge sammen med noget så snavset og jordisk? Hvordan kan det være åndeligt? Julen og inkarnationen symboliserer en almindelig Gud. En hverdagsgud. Jesus han arbejdede og validerede det at arbejde. Han var tømmer af alle ting. Selv dengang var det ikke noget at snakke om. Det er måske faktisk bedre i dag. De har så travlt, de kan ikke nå alt det, de skal. Selvfølgelig udfordrer Jesus sin samtid på rigtig, rigtig mange måder, så meget de klynger ham op på et kors og ikke tager imod ham, fordi han var så provokerende. Men vi må ikke glemme, at Jesus han også var almindelig. Han var ikke for vigtig eller for åndelig til at leve et normalt liv. Det gør han trods alt i 30 år eller noget, inden hans tjeneste starter. Hvorfor deler vi så verden op i uåndeligt og åndeligt, helligt og værsligt? Julen er jo, at Jesus Kristus han forener himmel og jord. I hans komme og i hans person og i hans liv. For jøderne og for Gud var det slet ikke så adskilt. Det er ikke sådan, som vi tænker nogle gange i dag, at for at tilbede skal du være i tilbedelse, du skal høre lovsange. Men for jøderne så er det hele dit liv. Du kan tilbe Gud, mens du laver mad, mens du opdrager dine børn, mens du arbejder og gør det grundigt, mens du laver dine lektier til skolen eller dyrker sport.
Jesus siger selv, større kærlighed har jeg ingen end den, der sætter sit liv til for sine venner. Som, jeg vil sige som ung, jeg er måske stadig ung, som yngre, så synes jeg, der var noget meget romantisk ved den her martyrtanke, og tænk at kunne dø for Jesus. Men så var der nogen, der sagde, er det ikke sværere at leve for Jesus, end at dø for ham? Den havde jeg ikke hørt før. Det fantastiske ved Jesus, det er, at han både døde for os, men han levede også for os. Han levede os. Inkarnationen handler jo faktisk først og fremmest om, at han levede for os. Han blev et skrøbeligt og i verdens øjne ubetydeligt menneske. Og det er jo ikke bare, at det var hårdt for ham, at nu skulle han være på jorden som et almindeligt menneske i 30 år, eller det var kedeligt, eller det var banalt. Det var grotesk, uværdigt og ydmygende for Gud at leve sådan et liv. Han var så meget over det, og alligevel så vælger han at gå helt ned på det niveau og se os fuldstændig i øjenhøjde. Julen vidner om en Gud, der har tid til livet. Derfor kan vi også have tid til livet. Derfor kan vi tid til de sæsoner, livet rummer. Som der står i prædikernes bog, der er alting har en tid. At fødes og dø og plante og rydde og rive ned og bygge op. Græde og le, klage, danse, tige, tale, elske, hade, fred, krig osv. Der er også en sæson til at have travlt og køre på og være produktiv. Men der er også en tid til at slappe af og hvile. Der er en sæson til det hele. Gud er ikke forhævet til de ting, der hører livet til. Det ser vi i julen. Du lærer mig livets vej, står der i salmerne. Jesus han viser os, hvordan vi bedst lever. Både hvordan vi gør, men også i nutiden hjælper han os aktivt midt i vores hverdag med, hvordan vi bedst lever. Han demonstrerer det for os. Han demonstrerer også for os, hvordan det ender efter døden, som er det ultimative håb. Hvor vi ser, han står op. Han til sidst er sammen med sin far i himlen. Men også vi ser, at han får et opstandelseslegeme, som vi kalder det. Han har en ny krop, som er den samme, men også er anderledes. Det er den samme model, det er det samme, der kommer til at ske for os. Men det er også det almindelige liv og hverdagen. Vi glemmer af og til, at livet det er valideret af Gud. Når vi igen og igen, for eksempel, altid er videre med det næste. Vi kan ikke være til stede i de sæsoner i livet, vi er i, men altid tænker på det næste, der kommer. Når vi kommer til at tænke, at vi bare skal holde ud indtil døden, og så kan vi være sammen med Jesus. Når vi ikke tillader os selv at nyde livet, og de små ting, der er, og den gave, livet også er. Eller når vi kommer til at dele verden sort-hvidt op i åndeligt og uåndeligt, og nedprioritere og nedvalidere alt det, som til synligheden er uåndeligt. Gud han gør jo også meget mere end det her almindelige liv, men han gør ikke mindre end det almindelige liv i Jesus. Jesus han bringer liv i overflod. Det er det ekstraordinære liv midt i det ordinære. Det er miraklerne midt i livet. Det er det evige liv, som starter nu, som vi kan tage del i nu, men som strækker sig helt ind i evigheden. Det kristne liv er både almindeligt, ekstraordinært, det er nutid, det er evighed, det er det svære, det er det herlige, men summen af det er overflod. Liv i overflod. Der er ikke sparet på noget. Tænk på en dansk julefrokost. Det er det kristne liv. Der er også de der dårlige ting, man skal spise med dister, vil nogen sige. Ej, jeg kan faktisk godt sælge det med dister. Lad mig prøve at spørge dig, hvilken del af livet har du brug for Jesus' hjælp med? Det er ikke fjern fra ham selv de mindste ting. Hvor har du brug for hans perspektiv på dit liv? Eller hvilken sæson af livet er du i? Og hvordan giver du tid til bare at være i den sæson? Vi kan konkludere, at julen, under alt julen, handler om, at lyset kom til verden. Håbet kom til verden og oplyser mørket. Og vi har ikke et lys i julen eller et håb, som er abstrakt eller uhåndgribeligt. Nej, det hedder Jesus Kristus. Det er meget konkret. Det er ikke sterilt, eller sart, eller fint. Det er råt, det er kød, blod, sved og tårer. Det er menneskeligt, det er jord, det er skidt. Vi har ikke et lys, der er skrøbeligt og spinkelt og kortvarigt. Nej, det er urokkeligt, uslukkeligt, uovervindeligt, det er uendeligt. Som Jesus selv siger, jeg er verdenens lys. Den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørket, men have livets lys. Fantastisk. Jeg vil gerne invitere dig til at sige velkommen til Jesus ind i dit liv. Sig velkommen til lyset. Det er en bøn om at kunne gribe julen på den mest praktiske og mest nære måde muligt. De her helt konkrete, nære sandheder, som vi kan udlede af det.
Det er en bøn om at få Guds lys og få hans perspektiv på, at det at være menneske på Gud selv og på livet. Gud, han er grænseløs. Han er til stede her ved sin ånd. Og han vil hjælpe os med at belyse, hvor det er, han er optaget af, at vi måske skal omvende os. Hvor vi faktisk reelt skal tage imod det her fantastiske budskab, og ikke bare kigge på det, eller glide hen over det, og i stedet for fokusere på gaver og stress og alt muligt andet. Der er tid og rum nu her, hvor vi kan reflektere sammen. Der kommer nogle refleksionsspørgsmål op her bag mig, nogle af dem, jeg har stillet her i løbet af prædikenen. Prøv at spørge Jesus, prøv at snakke med ham, som man gør til en ven. Måske skriv en note som en sms. Hvad har du at sige til mig? Lad mig tage imod dit lys, lad mig tage imod dit håb, lad mig tage imod dit perspektiv. Der er også mulighed for, at man helt konkret kan gøre noget. At tænde et lys som et symbol for at tage imod lyset. Det kan være et specifik omstændighed. Det kan være nogle helt andre ting end noget af det, jeg har snakket om. Men gå ind i en tid her sammen, hvor vi skaber rum for refleksioner, for at Helligånden kan tale til os. Skal vi bede sammen? Tak, Jesus. Tak, at du gik så langt du overhovedet kunne. Så uværdigt langt. Det er vi slet ikke værd. Og alligevel siger du, at vi er det. At du blev almindeligt. At du blev menneske. Du fortjente så meget bedre. Giv os at forstå bare lidt mere af det. Og ikke på en hylde i hovedet, men i vores liv. Så det former os. Så vi kan tage det personligt. Så det kan forandre det skær, vi ser verdenen med. Tak for det håb, du er. Vi kan læne os op af i alle livets omstændigheder. Tak, at vi kan gribe ud efter dig. Du er meget tættere og meget mere konkret, end vi gør dig til. Det er særligt for dem, der føler, at håbet føles langt væk. Vil du møde dem lige nu? Helligånd, fyld dem med dit nærvær, med din kærlighed, med din fred, med din glæde. Kom og mind os alle om håbet, lyset, er her faktisk. Vi har alt, hvad vi har brug for. Og det, vi går imod, er endnu bedre. Vi må bare takke og prise dig, Gud. Jeg beder, om du lige nu vil tale til os helt konkret. Er der noget, vi skal gøre? Er der noget, vi skal være opmærksom på, som du er optaget af i vores liv? Er der nogle valg, vi skal tage, nogle opgør, vi skal gøre, nogle steder, hvor vi skal omvende os og tage imod dig, den inkarnerede Guds søn, i Jesu Kristi navn. Amen. Imens så vil Peter komme og spille noget fantastisk af hans egen musik, som vi kan lytte til, imens vi beder, reflekterer, tænder lys. Tak, Peter. Thank you.